Danmark er så lille, at uanset hvor du befinder dig, så er du aldrig mere end 50 km fra havet. Vi har åbnet vinduet mod en mennesketom gade og set op på en himmel, der var klar blå uden en eneste flystribe. Vi har set verden i slow motion. Vi oplevede menneskets ældgamle sårbarhed og fandt en ny styrke. Store beslutninger om vores samfund og vores fremtid træffer vi klogt med holdbare resultater, og vi gør det fælles. Når tilværelsen skæres helt ind til kernen, bliver det hele på én gang mere kompliceret og mere enkelt. Nu skal vi i gang med at tage det næste store skridt og sammen skabe et Danmark, der er endnu mere retfærdigt. Det handler om os alle sammen. Vi står sammen ved at holde afstand. Alligevel er vi kommet tættere på hinanden. Alle har ofret noget. Alle har ydet deres. Vi er i samme båd. I en tid, hvor det ellers er så nemt at splitte, har vi danskere meget overbevisende valgt sammenhold. Vi er ikke til store armbevægelser, men vi forstår at tage ansvar og passe på hinanden. Du, der ser med, du har reddet menneskeliv. Så enkelt er det, og så enestående. Vi ved, hvad der virker. Når vi bliver utålmodige, og det bliver vi, så håber jeg, at vi husker, at mørket er tættest lige før solen bryder frem. Og vi kan allerede skimte daggryde forud. Det er imponerende, hvad verden kan, når alle arbejder sammen. Samværet, krammet, festerne, alt det vi længes efter. Danmark er et pragmatisk land. Vi finder fælles løsninger. Men som Hal Koch sagde det så rigtigt allerede i 1945, demokrati
er meget mere end en styreform. Det er en livsform. Som et forstørrelsesglas på vores samfund, på Danmark. Vi har set svaghederne, men vi har først og fremmest vist styrkerne ved vores samfundsmodel. Overbevisende. At vi har klaret det indtil nu, er ikke en tilfældighed. Det skyldes de valg, vi traf sammen. Sådan er udviklingen. Men det er ikke udvikling. Mange steder er det snarere afvikling. Roskilde, Vordingborg, Maribo, Nakskov eller Nykøbing. Haderslev, Dronninglund. Jylland, Sjælland, Fyn og øerne, på Lolland Falster, på Vestjylland, i Nordjylland, i København. Min tale i aften er en hyldest til Danmark. Vi skal både have en stærk hovedstad, velfungerende provinsbyer, små bysamfund og levende landdistrikter.
København er en fantastisk by. Resten af verden misunder os. Havnen, som vi kan svømme i. Cykelstierne. Kunsten. Kulturen. En by, der stadig huser sin egen befolkning. Og hvor der også er liv og boliger midt i byen. Der skal være velfærd i hele Danmark. Og det handler også om økonomi. Hvis nogen tvivlede på, at Danmark fandtes som fællesskab og som land, så tvivl ikke længere. Jeg tror mere end nogensinde på, at vi i fællesskab kan klare de udfordringer, vi som samfund har foran os. Også de allersværeste. Det gælder klimaet, miljøet og naturen. Januar og februar bliver hårde, men så kommer foråret. Bøgen springer ud, fuglene kommer igen. Til sommer, de lyse nætter.